Alco Køretøjsteknik. Vi har igennem årtier arbejdet med at gøre kørsel med campingvogn til en sikker og komfortabel oplevelse. Hos os arbejder vi med stadig udvikling af nye letvægtschassiser for moderne campingvogne. Sammen med campingvognsfabrikanterne finder en omfattende testvirksomhed sted for at optimere konstruktionerne og afprøve nye løsninger. God komfort, kvalitet og ikke mindst sikre køreegenskaber er ledetråden for Alcos udviklingsarbejde. Moderne chassisteknik fra Alco er et komplet koncept med et køresikkert chassis som basis for udvikling af en lang række tilbehør for at øge sikkerheden, forbedre komforten og tilbyde mere fleksibilitet og nytte for dig, som nyder fordelene ved en campingvogn. Lad os følge med, når Alco-familien begiver sig på campingvognsferie. En nem måde at vise, hvordan nogle af vores produkter og tilbehør fungerer i praksis. Alco Bikepack. Med nogle få greb sidder den på plads. Her på den specielle campingvognsadapter mellem træktrianglen. Dette er den bedste position set ud fra et vægtfordelingssynspunkt. Siden er det bare at læsse cyklerne, låse stellet fast og spænde båndet rundt om fælgene. Færdig. Lige så lejende let er det at montere en Alco Bikepack på en personbil eller en autocamper. Det eneste, der kræves, er en koblingskugle på bilen. Skal du hente eller lægge noget i bagagerummet? Sæt foden på pedalen, tryk til og lad den indbyggede gasfjeder blidt føre Bikepack ned. Nu kan du uden problemer åbne bagageklappen og losse eller læse bagage. Tryk holderen op igen, indtil den låser automatisk. Pladsbesparende og praktisk. For Alco Bikepack findes også et særskilt vægbeslag som tilbehør. Her kan Bikepack opbevares med eller uden cykler på, eller helt sammenklappet. Så er det tid at tilkoble campingvognen. Efter at bilen er bakket tæt på campingvognen, er det kun at løsne håndbremsen forsigtigt og ved hjælp af Alcos gribevenlige rangerhåndtag fører AKS-sikkerhedskoblingen hen over kuglen. Et par omdrejninger for at sænke støttehjulet, og koblingen låser på kuglen. Vil man gøre det ekstra nemt og enkelt at tilkoble campingvognen, specielt hvis man er alene, findes tilbehøret Alco Easy Pull. Et lille effektivt spil, som monteres i venstre trækvang. Trækbåndet sættes rundt om kuglen, og så er det bare at trække vognen ind over kuglen ved hjælp af støttehjulet. Alcos sikkerhedswire er konstrueret til at lægges som en lasso rundt om kuglehalsen, ikke gennem et øje på bilen. Den må ikke fæstnes i karabinhagen. Til sidst, tilkobl kontakten og tryk stabilisatorhåndtaget på AKS'en ned. Med et enkelt greb er sikkerheden markant forbedret for at imødegå situationer, som enhver campingvognsejer frygter. Heftig og pludselig sidevind på broer, turbulens ved mødet med tunge lastbiler, dårlige vejforhold eller pludselig undvigmanøvrer. Alle de ting, der kan forårsage, at vognen kan blive urolig og begynde at slingre. Den, som ikke reagerer rigtigt i en sådan situation, og forsigtigt, men bestemt bremser ned, kan let havne i grøften. Med en AKS-sikkerhedskobling monteret bliver kørselen betydeligt roligere, og sikkerhedsmarginalerne øges takket være den smarte konstruktion. Når stabiliseringshåndtaget trykkes ned, presses 4 friktionsbelægninger mod kuglen med en kraft på over 1 ton. AKS griber som en fast hånd om trækkuglen. Alle tendenser til nikbevægelser og svingninger dæmpes hermed effektivt og direkte. Pilene viser tydeligt de kræfter, som virker på kuglen. Vær opmærksom på, at kuglen skal være helt fri for smuds, farve eller fedt, for at AKS skal kunne fungere. Før afgangen må støttehjulet naturligvis hejses op og fikseres. Alcos ingeniører har konstrueret en rigtig raffineret model i premiumudførelse for den kredsende campingvognsejer. Det fjedrende hjulophæng gør, at det næsten bogstaveligt talt kan rulle over stok og sten.
Det brede dæk med stor diameter giver god bæreevne på alle slags underlag. På blødt underlag, f.eks. en græsplæne, udnyttes hele hjulets bredde og forhindrer, at det synker ned. På hårdt underlag har dækket kun kontakt på den smalle ophøjede midtersektion. Den minimale kontakt giver en lav rullemodstand. Den indbyggede støttelastvægt. Her ser du, om vognen er lastet rigtigt, således at kugletrykket ligger på det maksimalt tilladte. Rigtig kugletryk bidrager til at øge kørselsstabiliteten. Det kan ikke gøres enklere end med Alcos støttelastvægt. Og for at opnå det rigtige kugletryk, gælder det som sagt om at laste rigtigt. Jævn fordeling af alt, som tages med. Og tænk på, at tunge ting skal lastes nær akslen. Så er alt klar til at køre mod nye spændende mål. Med Alco chassis under campingvognen går det sikkert, bekvemt og stabilt. Men intet er så godt, at det ikke er muligt at forbedre. Derfor introduceres nu Alco Trailer Control, ATC. Sammen med AKS sikkerhedskobling er det en uovervindelig kombination for at maksimere køresikkerheden. AKS bevirker, at den kritiske hastighed øges markant. ATC griber automatisk ind, hvis denne overskrides, det vil sige ved hastigheder, hvor en opstået pendelbevægelse, også kaldet wobbling, i campingvognen ikke klinger af, men i stedet øger. ATC griber også ind ved lavere hastigheder, hvis der af en eller anden årsag opstår slinger i vognen, f.eks. ved en heftig undvigemanøvre. Følgende situationer bedømmer ATC-systemet som kritiske. 4 mindre pendelbevægelser, som overskrider den indprogrammerede grænseværdi, eller 2 kraftige pludselige pendelbevægelser. Campingvognens sideværtsbevægelser måles konstant af en elektronisk sensor. Her er tydeliggjort med et blink og vurderes af en elektronisk styreenhed. Hvis den elektroniske styreenhed vurderer, at vognens sideværtsbevægelser er for kraftige, at vognen pendler farligt, starter styreenheden på en brøkdel af et sekund en indbremsning. Campingvognen bremses blødt ind, og således retter hele ekvipagen sig op igen og genvinder en sikker stabilitet. Vi kigger nærmere på, hvordan ATC fungerer. En direkte fordel sammenlignet med en bil med ESP-antislingersystem med indbygget registrering af trailer eller campingvogn er, at ATC registrerer farlige pendelbevægelser direkte, hvor de opstår, og starter indbremsningen uden den tidsforsinkelse, som man har med en bil ESP. Alco Trailer Control arbejder helt uafhængigt af det trækkende køretøj og virker direkte på den almindelige campingvognsbremse. En meget hurtig elmotor påvirker en reguleringsstang, som virker direkte på bremsestangen. Bremsevejerne spændes, og dermed sættes bremserne an præcis så meget som nødvendigt. Vognen bremses, indtil styreenheden ikke længere registrerer nogen pendelbevægelser, og vognen ruller lige og stabilt. Alco ATC. Suverænt sikker i en kritisk situation. Den absolut bedste teknik for en sikker og afslappet ferie med campingvognen. Færden går trygt videre, og når man har fundet en hyggelig overnatningsplads, er det kun at dreje de kraftige Alco Premium Stabilform støtteben, som her er forsynet med Alco Bigfoot støttebensplader, ned. Ingen brædder eller andet underlag. Det er tilstrækkeligt med disse smarte plader i kombination med de ekstra lange premium støtteben for at sikre, at vognen står stabilt, også når underlaget er ujævnt. Som ekstra udstyr fås tyverisikring, eksklusivt for premium støtteben. Endnu mere bekvemt bliver det med Alco ECS. Et tryk på en knap på fjernbetjeningen, og de elektriske støtteben sænker sig. Hvert støtteben kan naturligvis også styres manuelt for at finjustere vognens opstilling. Fritid og campingvognsferie. En sikker fornøjelse med stabile chassiser og smart tilbehør fra Alco. Alcos brede sortiment af tilbehør finder du hos velassorterede caravanforhandlere og værksteder. Der kan du også få en brochure over Alcos produkter.